I den her video her, der vil jeg vise, hvordan du hæfter sådan, så at din garnende her, den ikke kommer til at poppe ud på retsiden. Og jeg hæfter bare her med en helt anden farve garn, og jeg hæfter med maskestæng. Og hvis du ikke kender maskestæng i forvejen, så klik på det lille i herop, så tager det dig til en video, hvor du kan hæfte med maskestæng. Og jeg hæfter bare på en gammel strikkeprøve, jeg har liggende her. Sådan der. Og jeg hæfter bare en 3-4 sting, for det videoen handler om, det er hvordan at garnenden den ikke popper ud på retsiden. Og det er uanset om du hæfter med maskesting eller en hvilken som helst anden type sting. Sådan der. Så, og så bryder jeg lige garnet. Og det der er hele teknikken, der man strammer selvfølgelig lige lidt til, og så bagefter så gør man lige sådan her. Gør jeg lige sådan, så er min nål ikke, eller min saks ikke fylder det hele. Så klipper man garnenden her, sådan så den er 1,5 til 2 cm. Og jeg gør lige det samme på den anden her. Sådan der. Og bagefter så går man ind med sin nål eller sin saks og frynser den her ende her. Og med sådan en uldnål her, der kan det godt være svært at frynse enden. Så derfor så tager jeg min spidse saks. Hvis du tænker, hvad er det for en fed saks og fed nål, du bruger der, så har jeg linket til det her under videoen her. Sådan der. Nu er de frynset godt op, og så kan jeg lige igen hive lidt i det. Og når det er, det popper ud på retsiden, så kan du se her, strik det giver sig jo. Og når du har det på, så giver det sig. Og når det kommer ud heromme på retsiden, så er det faktisk fordi, at du har været inde og klippe dine ender for tæt. Nu her, fordi jeg har klippet, eller farvet, hæftet hedder det, med en anden farve. Jeg hæfter med maskestæng, så kan du lige se farven, den skinner igennem. Men der er ingen garnender, der kommer igennem. Og du kan se hernede i retstrikket, hvor jeg havde en også. Der er der heller ikke noget som helst, der kommer igennem på retsiden. Og der har jeg hæftet med maskestæng, og der kan du ikke se, at jeg har hæftet. Sådan her. Det her det var altså et tip til, hvordan du undgår, at den her garnende her, den popper ud på retsiden. Det er altså at få klippet din garnende, så den er 1,5 til 2 cm, og så frynser du den. Er det nu bomuld eller sådan noget, du strikker i, der er lidt glat, så lad den være lidt længere. Der kan du nemlig ikke frynse så godt, og det er en af delene af, at man frynser, at det ligesom ikke kommer ud på retsiden, men her, fordi du har frynset den, så vil den med tiden, fordi det er uld, så vil det her arbejde sig ned i, og så vil det ligesom filte fast, og så vil det slet ikke løbe nogen som helst steder. Når jeg hæfter, hæfter jeg naturligvis mange flere sting, end jeg viste her. Rigtig god strikkelyst.